Anton her. Nu er det tid til oldprøve, og det er den 3. februar 2013. Og jeg har valgt at analysere siderne 29-30 i vores bog, skrevet af Sofokles, som hedder Kongen Ødipus. Jeg vil starte med at give et lille referat af, hvad der er sket i historien indtil nu, indtil siden 29-30. Forklare lidt, måske hvorfor noget af det er sket, men i hvert fald bare forklare, hvad der er sket. I starten af det her kapitel, hvor siden 29-30 befinder sig i, der søger Ødipus svar, efter, fordi han vil gerne vide, hvem der har dræbt kong Laios. Og korføreren svarer ham så, at han kender en spåmand ved navn Tiresias, som ved alt, og de søger bud efter ham. Men korføreren forklarer ham også, at rygterne går på, at kong Laios blev dræbt af vandringsmænd i byen. Eller ikke i byen, men han blev dræbt af vandringsmænd, da de var ude på tur. Så derfor stiller Ødipus det spørgsmål ved, hvem der har dræbt ham. Og det er der, Tiresias kommer ind i billedet. Så kommer Tiresias ind, han er meget ydmyg, han kommer ind og forklarer Ødipus stille og roligt, at det er bedst for ham selv, hvis han ikke får at vide, hvem der er morderen, fordi Tiresias ved godt, at det er Ødipus, der har dræbt ham, så han forklarer ham, at det er bedst, hvis du ikke ved det, fordi at der er ikke nogen grund til at grave i det. Men Ødipus vil virkelig gerne vide det, fordi han er jo ligesom, han er den gode konge der, som gerne vil gøre det bedste for den by, så han vil gerne vide det, så han får ligesom fremprovokeret svaret hos Tiresias, sådan, så Tiresias bliver irriteret og forklarer ham, og så siger Tiresias, det er dig, du er den drabsmand, du søger, siger han faktisk. Og så Ødipus, han er sådan lidt, nej, det er vrøvl, jeg tror ikke på dig, du er nødt til at bevise det, og så Tiresias bliver med at sige, det er dig. Det lille resumé, jeg har givet nu, det er fra side 20 til 28, det kan man ligesom sige, det er på side, der har været nogle store, altså der har været korsang fra side 16 til 20, og så på side 20, der begynder det, jeg har forklaret i det lille referat, det stopper så ved side 28, fordi så kommer side 29 og 30, som er det, jeg vil vælge at analysere og gå i dybden med, så det kommer jeg til nu. Nu vil jeg lave en lille personkarakteristik af kong Ødipus, baseret på det viden, jeg har fra undervisningen igennem de moduler, vi har haft om bogen her, kong Ødipus, og selvfølgelig det hovedsageligt vægt på, hvad der sker før, eller det, jeg har gennemgået, det er fra 20 til 28 og 29 og 30. Kong Ødipus er jo egentlig, han er jo klog mand på den måde, at han har løst gåden med Sfinksen i starten af bogen, og han har reddet Theben for total udryddelse, og han vil jo det bedste for sit kongerige, da han vil virkelig gerne løse mysteriet om, hvem der har slået Laios ihjel, men han er samtidig, han er lidt overmodig i det, at han ikke, han føler sig, han er bedre ved, han ser sig bedre ved end Tiresias for eksempel, hvor vi ved, at Tiresias, han er spåmand, han ved alt, så mener Ødipus, at han er bedre end ham, op til flere gange i bogen, fordi han bliver ved med at sige, jamen du er dum, Tiresias, du kan ikke se noget, du forstår det ikke, og hvorfor skulle jeg have dræbt ham? Det er jo mig, jeg prøver at opklare mysteriet, så er det dumt, hvis jeg har dræbt ham. Det er sådan lidt det, han prøver at sige til Tiresias, så der er han jo også lidt dum og overmodig, men i bund og grund, så er han en god konge, fordi han vil Theben det bedste, han vil afklare mysteriet, så at de kan blive fri for pesten, og ja. Nu vil jeg snakke lidt om nogle analysebegreber, som man kender inden for oldtidskundskabens terminologi, som for eksempel tragisk ironi, og der jeg har kommer også ind på noget med hybris, og der er også noget med stygomati i de her to sider, jeg har valgt. Jeg starter med at komme ind på noget af det tragiske og ironiske. Det er her, hvor Ødipus han siger til Tiresias, og nu læser jeg, det gør der, ja, blot ej hos dig,
Du er blind på øje, øren og fornuft. Og der henviser han til, at Theresias han er en blind gammel mand, som jo så ikke kan se, fordi han er blind, og han er gammel, så han hører ikke så godt, og han tænker måske heller ikke så godt ifølge Ødipus. Og det Ødipus ikke lige tænker på, det er, at det ved vi jo, at Theresias han er en spormand, og han er den klogeste, ligesom, men det tænker Ødipus ikke på, og det er derfor, det ligesom også er tragisk-ironisk. Det er fordi, at det sker jo senere i bogen, at Ødipus at han indser, når det er ham, der er morderen, og hvorfor vidste han ikke det fra starten, og det havde jeg glemt, og nu har han klandret alt muligt for at være dumme og sådan noget, og så prikker han øjnene ud på sig selv. Og det er ligesom her, hvor det kommer, det er her, hvor den tragiske ironi, den bliver ligesom, hvad skal man sige, den bliver forløst, altså det her. Efter han har sagt det her, så ved man, okay, det her det er tragisk ironisk, og det kommer til at ske senere, og det gør det jo så også. Og også her på side 29, der har vi noget stygmati. Og stygmati, det er hurtig dialog mellem to eller flere parter, tror jeg. Og det vil vi jo se her. Det er ligesom, hvis du læser en tekst, hvor der er mange punktummer og korte sætninger, det skaber en vis dynamik i sproget. Og det er ligesom, det gør det også her, det går hurtigt, det er hurtigt, man kan ligesom forestille sig, at de står sådan og snakker hurtigt til hinanden. Ej, det er din skyld. Ødipus siger, hvad du lyver over for mig, Theresias, og det kan du ikke sige, og Theresias bliver bare med at sige, du er dum, Ødipus, du kan ikke se, hvad der virkelig er sket, og sådan noget, det er dig, der er blind, og sådan noget, ikke? Og det er ligesom det, den skaber den der visse dynamik, hvor man kan se her på side 30, der er lange sætninger, der er det kun Ødipus, der snakker, og han er med en lang smøre her, hvor han siger, det er ligesom, hvis der er få punktummer og mange kommaer og lange sætninger, lange beskrivende sætninger i en bog for eksempel, så det er ligesom det, man kan sige, hvor side 30, det er få punktummer og lange sætninger, og side 29 her, det er de korte sætninger, det er hurtig dynamik, det skaber, det er sådan lidt mere ping-pong, hvor det her, det er sådan lidt mere forklarende. Ja, det er jo så, det var så noget med stygmatien og det tragiske ironi her, og på side 30, der har vi også et til terminologibegreb, som hedder hybris, som betyder overmod. Det kommer i det her stykke her, og nu læser jeg igen. Hvor var du da? Hvor var din kundskab henne om fuglevarsel? Guddomstegn. Kun jeg, enfoldig Ødipus, fik gjort den tavs ved egen kløgt og uden himmelsk hjælp. Der refererer han ligesom til, at i starten af historien, hvor at kong Ødipus, han får jaget Sfinksen bort i Theben, fordi han svarer på dens gåde. Og så spørger han ligesom Theresias, hvor var du henne? Hvis du er så så guddommelig klog, hvor var du så henne, da det her skete? Og han stiller ligesom spørgsmålstegn ved Theresias klogskab. Og det er ligesom, og det er der, det hybris kommer ind, fordi det er jo meget overmodigt, fordi man ved jo, at Theresias han er en af de klogeste spormænd, og han ved ligesom, hvad der er sket. Han ved jo også, at det er Ødipus, der er morderen. Ødipus er bare ikke storsindet nok til at se det, og hvad skal man sige, og det er ligesom der, altså det er det her stykke, hvor man kan se, at han er meget overmodig. Og for så lige at komme ind på noget med personkarakteristikken igen, så kan vi se her, der spørger Ødipus Theresias, om det er Kreons eller Theresias' baghold, altså om de prøver at vælte ham med tronen. Det viser også lidt om hans tro på folk. Han tror ikke så meget på folk, før han ligesom har fået det bevist. Altså man kan sige, han tror ikke på det, før at det står sort på hvidt, kan man sige, ikke? Altså, eller før det er tydeligt for alle. Og det er også lidt det, som det der med, at han tror ikke rigtig på Theresias, så han er sådan lidt mistroisk, og så svarer Theresias her, at Kreon er uden skyld, alt skyld er din, hvor han siger, det er din skyld, det er dig, der har forårsaget alt det, det er dig, der har dræbt kong Laios, du ved det bare ikke, fordi du ikke tør se det i øjnene. Ja, nu vil jeg komme ind på en lille perspektivering her med kong Ødipus og Iliaden.
Jeg vil snakke lidt om synet på guderne og deres optrædener i de to værker her, hvor vi ser i Kong Ødipus, der ser vi Gud, vi hører om guderne, og vi ved, at de eksisterer, og de eksisterer i det øverste lag. De er ligesom kun oppe i himlen. De har effekt på, hvad der sker nede på jorden, men man ser dem aldrig, man hører kun om dem, og de har de der orakler, de kan kommunikere igennem og sådan. Men man ser dem aldrig, hvorimod i Iliaden her, der ser vi guderne, at de træder ned i kamp, hvis der kommer hjælp, eller hvis der er brug for hjælp. Og altså, der er de virkelig til syne, altså man kan se dem, men det kan godt være, at man ikke kan røre dem, men man kan se dem nede i kamp og sådan, og det viser lidt om hvordan synet på guderne er blevet ændret fra Iliaden her. Der var det måske mere en menneskelig ting, noget hvor man kunne forbinde sig med, hvor man mere, jeg kan sige, i Kong Ødipus, der er det mere en ting, der er hævet over menneskene, hvor i Iliaden, der er det en ting på ikke på niveau i den forstand med, at de er lige meget værd, men på niveau i det med, at de begge to er nede på jorden nogle gange, og nogle gange er guderne oppe i himlen. Hvor i Kong Ødipus, der er guderne kun oppe i himlen, og menneskene nede på jorden. Så det er ligesom opdelt, og hvor i Iliaden, der er de hver for sig, kan man sige. Og det var så alt for denne lille old podcast med fokus på de forskellige ting i Kong Ødipus side 29 til 30. Og det var hvad der skulle til. Så hej hej. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style.